Det er jo salmiak. Det er jo pelhammer og røde. Det er jo pelhammer og røde. Tag bare fingrene. Nej, jeg skal med den der. Nå, nu tager du chokolade. Namme, bare. Ja, så skal den bare ned. Kom så, hurtigt. Jag drar så gott, jag tycker. Som en tykke? Ja, men nu tycker jag det. Slug. Det är så gott. Så skal det bare sluse. Det är alltid löjligt. Nej, ikke nu. Nu. Ikke nu. Det skal... Dernede. Nu må du sopa du. Det er også smerten. Det är alltid löjligt. Der er ikke mere snap. Det är alltid löjligt. Det er okay, altså. Det smager bare salmiak. Det er bare skal sige det her. You like it. Det är så lätt. Nej, det smager sgu ikke godt, det gør ikke. Nej, det er ikke en specialitet, sådan jeg kan finde på. Noget I sådan sidder nyden, gør du ikke? Nej. Ej, er du da tosset? Det er svært, at man har prøvet det en gang før. Lidt hvad det med af. Jag kan säga vet så där man. Fett är bättre. Ja, fett är bättre. 2 frö. Så skal jeg sætte med en billede til. Det är alltid löjligt. Han kan ikke lide det. Nej, han koncentrerer sig om Det är alltid löjligt, ja. Han lukker hele afværet. Oj. Det var god. Nej. Det var god. Skål. Nej, det var bättre. Jeg skal ikke have mere. Du var møgsyg i morgen. Det var der ikke mere brændevin. Han har ikke mere brændevin. Det var sådan det sidste, der var. Det var en stor kævle, du fik i først. Godt med noget mælk. Nu kunne jeg ikke tage mere. Nu vil jeg brække mig. Så kan man godt se på dig. Skal man rigtig gumle den? Ja. Gumles, og der skal lige lidt noget. Nej, det är gott. Man kan godt mærke, at det ikke er tilberedt. Ja. Så är det. Snus. Nej. Det smager ikke skidt. Det smager bare sådan, ja. Han vill få känna, vet du vad? Han vill ta andra Det smager skålar. specielt. Ja. Ja, specielt. Det der fra butikken, det er ikke lige så ask som... Nej, jeg vil godt. Jeg vil godt tænke. Det var så gengæld værre. Jeg skal nødt til at tage en 2-3 stykker. Du får se 2 eller 3 For at kunne mærke... och tycker. Så vender Jeg systemet. skal kysse en pige i aften. Nej, faderen han har för. Tag nu lige den. Ja. Tag snapsen. Jo.